dyr. Det er et imponerende dyr. Det har 206 knogler. 600 muskler. 1,8 kvadratmeter. 1350 gram hjerne. 13 milliarder nerveceller. 5 millioner år. Og der kommer 5 liter blod gennem dets hjerte hver minut. Det er et besynderligt dyr. Det har en overraskende lang periode, hvor det simpelthen er ufrugtbart. Og dets unger kan først overleve sig selv efter 9 år. Efter det unger kan dog stadig have temmelig meget. Men ungerne udsætter både dufte og lyde, så deres forældre til at tro, at de er perfekte. Smart. Og så vokser ungerne op og finder deres egen nage. For det meste. Hannerne bliver gennemsnitligt 172 cm høje. Hvorimod hunderne i gennemsnit 158 cm høje. Hunderne er ofte fysisk sværere end hannerne. Ja, men hunderne har også mere hjernekapacitet end hannerne. Dette er dog kun rygte. Eller så er det sandt. Det er et kompliceret dyr. Det kan tilpasse sig mange slags klimaer. Så det forholdsvis udbredt på planeten. 7 milliarder. Plus det løs. Og så kan det kommunikere på mange slags sprog. Vi karvede hunderne. I am hungry. Dyr kan generelt godt lide at kommunikere. Det er meget glad for ord. Også ord for næsten alt. Hold. Når du er glad. Dyr er så glade for ord. Er der også ord for ting, man ikke engang kan se? Kærlighed. Had. Og det har selvfølgelig også et ord for sig selv. Menneske. Mens. Human. Og hvis dyret mangler et ord, så laver det bare nyt. Selfie. Twerk. Det bruger bare sin fantasi. Endnu et ord. Et dejligt ord. Det er et specielt dyr. Unikt. Men der er især et punkt, at adskiller sig af resten af dyreriget. Et punkt. Et meget vigtigt punkt. Det har glemt det dyr. Også derfor kan jeg godt lide at kigge på de andre dyr. Og sige. Se, et dyr. Og så føler det sig nemlig som et rigtigt menneske. Denne han, i dette tilfælde Skrubtusse, ser ud til at have fundet sig en potentiel parringspartner. Skrubtusse forsøger at bruge musikken til at tiltrække sig hundens opmærksomhed. Denne hund, som i dette tilfælde er en vaskebjørn. Det ser dog ikke ud til, at strategien virker. Nej, og Carsten vælger derfor at tage mere direkte approach i brug. Det hører vidne til en form for paringsdans, hvor han og hunden prøver at imponere hinanden med deres kropslige bevægelser. Men se, der kommer en rivaliserende han. Se, hvor den Carsten puster sig op i et forsøg på at skræmme den rivaliserende han væk. Ja, det lykkes nu bare for, at man holder det bag i afstand. Hvilket lader til at have en yderst positiv effekt på hunden. Ja, men du er det heller ikke ofte, man ser sådan en Skrubtusse. Nej, Carsten, han er lidt af en crazy frog. Ja, han er ikke typen, der bare slår sig ned. Eller sådan en type, der forelsker sig. Playing the field, som han siger. Og så er det faktisk også noget virkelig sigteligt. Ja, han ser faktisk sig selv som lidt af en celebrity. A star. Men hvis man ser godt efter i hans store, gule øjne, så kan man faktisk se noget interessant. Hvad er det? Der er noget sjovmodigt i den. Ja, det kan være en smule svært at se, men det er der faktisk. Carsten føler, at han mangler noget i sit liv. Og han ved ikke, om det er glæde. Eller kærlighed. Og han græder faktisk en gang imellem. Men se ham! Dansegulvet er hans handbrøv. Ja, Carsten han er god til at
hvad kan du tilbyde? Kraftet med røvsygt, altså. Jeg føler mig lidt som sådan en kæmpe tusse i en alt for lille dam. Men har du så nogensinde været i Randers? Jeg har da spillet i Randers. Jeg har altid meget godt kunne lide Randers. Randers er det fed nok. Jeg tror, du sagde noget om Kaj. Jeg er løbet tør. Er Breeze ikke okay? Så du siger så mange vaskebjørn med hjem. Nej. Hvis jeg skal være helt ærlig, så er du faktisk den første, jeg er med i meget lang tid. Jeg er nok lidt generet. Generet? Jeg er en følsom type. Men du har været med i single. Nå, det har du set. Ja, der virker du ikke særlig generet. Nej, jeg har også ændret mig meget, altså. Nu vil jeg ligesom gerne have noget mere seriøst. Jeg burde slet ikke være her. Hvorfor? Jeg har en kæreste. Og? Men ikke sammen med andre, når man har en kæreste. Men hvad laver du så der? Det ved jeg ikke, det virker bare sådan. Ja. Jeg har nok altid haft en eller anden person med dig. Og når jeg ser dine morter, jeg har så lyst til at slikke på dem. Du må gerne. Må jeg? Selvfølgelig. Har jeg været nødt til at gå? Hvorfor? Jeg har jo sagt, at jeg har en kæreste. Man er ikke sammen med andre, når man har en kæreste. Men da jeg så din hale, Så hvad? den ser mig så blød ud. Du må gerne røre den. Må jeg? Forsigtigt. Den er meget blødere, end jeg troede. Ej, men jeg er ikke nødt til at gå nu. Kvæk. Du må ikke klokke sådan med mig, Carsten. Kvæk. Hvorfor så dum nu? Ja. Hvor skal min prins ind? Jeg smutter ind i soveværelset og sætter noget music på. Hvad er det for et glimt i vaskebjørnens øjne? Ophidselsen. Nej, jeg tror, det er noget lidt andet. Det er sult. Sult. Og nu kan jeg faktisk godt se det. Jeg kommer om 2 sekunder. Vaskebjørnen jæger kun om natten. Og den spiser stort set alt, hvad der kan få fat i. Den er bestemt ikke kredsen. Og så er den snu. Som en listetype. Så snu er den til synligheden kan udgive sig for at være et bytte. Men den er en karnivora. Et rovdyr. Sådan er det i dyreriget. Det er måske ikke altid helt let at sige, hvem det er, der jager hvem. Skal vi advare ham? Nej, vi kigger på den. Husk det nu. Kommer du? Jeg kommer nu, min hals. De fleste af jer tænker sikkert, nå, det er da bare en ligegyldig døgnflue på en vind. Men jeg er faktisk mere end det. Bare lige så I ved det. Jeg har faktisk også følelser og drømme og ting, jeg gerne vil opnå i livet. Men det er I jo selvfølgelig bare ligeglade med. Tag dig nu sammen, sød. Hvorfor finder du dig ikke bare en kæreste, sød? Hvorfor tiger du ikke bare stille, mor? Jeg har ikke brug for en kæreste. Den der ene, som alle folk snakker så meget om. Nej. Så længe jeg har mig selv, så er jeg tilfreds. Så skal det også nok gå alt sammen. Og undskyld, jeg spørger. Men hvad er der egentlig også galt i at være alene?
så går I alle sammen rundt med jeres lykkelige, grimme fjes, og I kysser og I krammer. Se mig, se mig, se hvor lykkelig og forelsket jeg er. Og prøv lige at se den flue derhen. Hvor ensom og alene den er. Hvor er det bare synd for den. Men der er jo sikkert et eller andet galt med den, siden den ikke kan finde en kæreste. Stakkels dumme, sørgelige flue. Fuck yeah. Jeg er en fucking awesome flue. Det er jo bare ikke sådan sjovt, vel? Jeg vil også gerne have en, og det er mit liv med. En, som jeg kan fortælle, hvordan mit minut er gået. Hvad jeg har oplevet. Og så kan vi grine sammen. Og elske. Som to skyfluer. Måske så er der bare et eller andet galt med mig. Hvis jeg nu spiser sundere og træner mere, er mere opsøgende, virkelig bare finde min indre, selvsikre flue frem. De siger jo, at det hele bare handler om selvtillid. Jeg skal bare i gang. Jeg skal bare i gang. Jeg skal jo egentlig bare i gang. Nej. I har sikkert ret. Jeg var en eller anden ligegyldig flue på en væg. Er der måske nogen, der kommer op til mig og siger, hey så, hvad synes du om krigen i Irak? Nej. Jeg er også bare en dum døgnflue. Hvad ved jeg om krig i Irak? Det er nu alligevel pudsigt. I ved sådan som tingene de ændrer sig, når man bliver ældre. Nu har jeg jo brugt så lang tid af mit liv på at snakke med jer. Og jeg føler alligevel, at jeg har fået bearbejdet nogle ting. Jeg har virkelig ændret mig. Jeg er slet ikke den samme flue længere. Så kan det da godt være, at jeg dør om et minut eller to, og det kan da også godt være, at jeg ikke vil nå at finde den eneste ene. Men ved I hvad? Den her flue, den har brugt nok af sit liv på den her væg. Og den siger, Carpe fucking diem. Thank you.
Torben, tager du lige en øl med? Her i Torbens dagligstue ser vi en skildpadde. Den er let at kende. Skjørlet på væggen. Og det der meget grimt ud. Hvad, Torben, hørte du mig? Og her kommer en mægtig og majestætisk elefant. En frygtindgydende kæmpe. En koloss. Hey, kan elefanter ikke græde? Hvorfor skal jeg vide det fra? Det kunne da godt være. Jo, hvis jeg kan høre en myg på 3 km afstand, så kan jeg nok også høre dig, Flemming. Jo, men må du ikke ligefrem ung længere, vel? Nej, vi to er ikke unge længere. Og kigger man godt ind i disse to dyrs øjne, så kan man se skæret fra et langt livsminder. 2 gamle eksistenser, der kan fortælle hinanden de mest utrolige historier. Hvad, Torben, har du lige hørt, at Rune, han har købt sig en Citroën Berlingo? Jo, det har du nævnt. Altså, hvordan er tænkende væsen kan få sig selv til det? Nej. Audi. Fußsprung durch die. Flemming, jeg er nødt til at fortælle dig noget. Du er ikke løbet tør for 2 af dem. Nej, jeg har lige købt en ny kasse. Nå, det var godt. Du husker vel nok bedre end 2011. Jo, det glemmer hverken jeg eller mine naboer i forløbig. Men altså det jeg vil sige, Du lyder ligesom Rune. Han mumler også med en tåbe. Han køber også Citroën. Flemming, jeg... Men i samme øjeblik lyder der et højt brag, da døren bliver sparket op, og en blodtørstig biolog stormer ind i lejligheden, slår Torben bevidstløs og kidnapper Flemming. Ej, fik jeg det? Undskyld, jeg er overhovedet ikke med. Men i samme øjeblik lyder der et højt brag, da døren bliver sparket op, og en blodtørstig biolog stormer ind i lejligheden, slår Torben bevidstløs og kidnapper Flemming. Ej, undskyld, men hvad med dig, vi kigger? Nej, vi kigger ikke på her. Men det der, Der er ikke noget men. men det der blev forkert. Det er vildt rigtigt, og langsomt kommer Torben til bevidsthed igen, og til sin store skræk opdager han, at han er blevet transporteret ind i en helt anden verden. Og ikke nok med det, så er han slet ikke en elefant mere, men et menneske. Et mystisk menneske. Men pludselig ser Torben det mægtige palads på toppen af dødsbjerget, og han ved, hvad han må gøre. Han må redde Flemming fra de blodtørstige biologer. Og han begynder at kravle op ad dødsbjerget, Og blodet det flyder fra hans lille menneskehænder, mens han bider tænderne sammen og trodser smerten. Og den bidende vind, der vil flå ham i død. og efter flere dage når Torben endelig det mægtige palads. Men ud af paladset stormer der pludselig en her blodtørstige biologer. Og Torben, han trækker sin våben, og det starter en mægtig skudkamp. Og kuglerne flyver gennem og blodet det sprøjter. Det er flad af. Skrig, død og ødelæggelse. Og der var en endelig letter fra Torbens fuldautomatiske M16 kaliber 2,99 maskingevær. Ligger alle biologerne døde i et hav af blod, indbøjet og patronhylster. Smukt. Ja, faktisk. Og Torben trænger ind i paladsets indre og ned i den mørke, dybe fangekælder, hvor han finder Flemming spærret inde i en celle, som også er blevet forvandlet til et menneske. En gyselig Flemming! Torben! Og Torben befrier Flemming og med deres magiske transport. Deres transport. Ja, transportkugle. Nej, hvor originalt. Og med deres magiske transportkugle teleporterer de sig væk sammen. Og så står vi der i magiske og underfundige haver. Og Torben og Flemming er der sig selv. Elefant og skildpadde. Og de omfavner hinanden. Og der er små gnister af kærlighed mellem dem. Men det er kærlighed, som på ingen måde er erotisk. Nej, det er kærlighed, som man finder mellem to væsener. To væsener, som deler ting. Deler ting, som de ikke deler med nogen andre i hele verden. Og Torben og Flemming er udmattede. De ligger sådan nede i det grønne græs og bare holder om hinanden. Og der er smukt og vidunderligt i den magiske underfundige have. I træerne, der hænger der delfiner, som prøver at efterligne den blafrende lyd af bladene, når det blæser. Og Torben falder i søvn i Flemmings favn, tryg og tilfreds. Stay out, elefant! Torben er væk af en tysk soldat, og der står Flemming og griner ondskabsfuldt. Og Torben finder ud af, at det hele bare var en fælde. Flemming har hele tiden været skurken. Og ikke nok med det, så hedder han slet ikke Flemming, men en Philip. Og han er virkelig en snuds. Og han er racistisk, egoistisk, selvoptaget nazist. En autonom bastarд, der kun tænker på sig selv og sig selv og sig selv. Og så drømmer
firmaet Arle, og han har en PhD i kemi og en hemmelig plan om at forvandle alle verdens væsener. Til skildpadder! Men elixir har vi puttet ned i Arles mælkeproduktion. Og han er vild med de nye ninja-tømmer. Han elsker det, de nye ninja-tømmer. Han er lækker. Stop! Undskyld. Det gik vist en smule over det. En smule. Så jeg prøvede jo også at stoppe det. Jeg prøvede at stoppe dig, det var dig, der kan Ej, lad være med det. Det var dig. Transportkugler. Og rasende trædelfiner. Vi kigger kun. Ja. Og vi blander os ikke. Nej. Der er os. Og så er der dem. Hvem er der? Os og dem. Tak. Og lige nu sidder Torben og Flemming over for hinanden i Torbens dagligstue. Ser du, Flemming, der er noget, jeg har gået og tænkt længe over, som går mig på? Spil med det. Der er den her person, som jeg rigtig godt kan lide. Men jeg har ingen anelse om, hvad jeg skal få det sagt. Det vil bare sige det. Jo, men det er jo lettere sagt end gjort. Så sandt som det er sagt. Skål for det. Nej, Flemming. Vi har kendt hinanden i mange år. Og jeg ved godt, at du er skildpadde, og jeg er elefant, men jeg elsker dig. Jeg elsker også dig, Torben, men der er ingen grund til at blive så sentimental omkring det. Man skulle næsten tro, at sådan en, der kører i Citroën Berlingo. Jeg elsker dig, Flemming. Det har jeg altid gjort. Tak for det. Der kan man bare se. Hold da kæft, så kunne jeg så bedre lide vores version.
Men jeg er her, fordi jeg har et problem. Her ser vi en beagle. Sikkert en flot pels, den har. Det startede egentlig for mange år siden, men jeg har aldrig rigtig snakket med under det. Den tørre snude. Og halen med en vinkel, som indikerer ubehag. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg startede. I starten var nok bare nysgerrighed. Men hver gang jeg gjorde det, så fik jeg bare sådan lyst til mere. Må jeg ikke give hende en hundekiks? Nej, husk nu, vi kigger på den. Men se hvor sød hun er. Og hver gang siger jeg til mig selv, Tilde, nu er det slut, nu gør det ikke mere. Må jeg så ikke af hende på maven? Nej. Så bare en lille godbid? Nej. Og jeg ved godt forkert, men jeg føler mig tryg, når jeg gør det. Og så er det næsten som om, at jeg er uafvindelig. Jeg har hørt, at hunden ikke kan se farver. Men kan hun så slet ikke se regnbuer? Og jeg tænker, altså, hvis det gør mig tryg og glad, hvorfor skal jeg så stoppe? Her ser vi hunden på vej hjem fra sit støvrulle. Stadig med vidt røde øjne. Tør snude og den hængende hale. Og her kommer der en solsort. En gyldne solsort. Hej. Hej. Her ser vi endnu en usædvanlig adfærd. Solsorten sidder simpelthen oven på hundens hoved. Det er altså ikke noget, man ser hver dag, det der. Er en fugl at være, så er det også lidt tung. Siger du, jeg er tyk? Nej, men undskyld, skal du så oven på mit hoved? Ja. Hvorfor? Kan du ikke se den lort derovre? Hvad med den? Skal du ikke snuse til? Nej. Hvorfor ikke? For det vil jeg ikke. Du lyver. Nej, jeg gør. Jeg vil jo gerne snuse. Nej. Jo. Okay, måske lidt. Er du så flyvet din vej nu? Nej. Hvorfor ikke? Fordi jeg har højdeskræk. Jeg har altså aldrig før mødt en gøende fugl, og så en der med højdeskræk. Nej, men jeg er også unik. Nå, men skal du ikke smage på den? Hvad? Jeg siger, skal du ikke smage på den? Nej, hvorfor ikke? For det må jeg ikke. Men den dufter jo så godt. Tig stille, men du vil jo tage stille. Wow. Der skal åbenbart en del til at skræmme sådan en solsort væk. Men den har også kløerne gravet godt ned i hovedbunden. Du skal være så glad for, at jeg ikke kan få fat i dig. Kom nu til det. Bare en lille bid. Nej, men der er jo ikke nogen, der ser det. Altså, kun mig og solsort, de slader ikke. Hvis jeg nu gør det, lover du så at forsvinde. Hvis du gør det, så lover jeg at forsvinde. Du sværger? Jeg sværger. Okay, fint. Men skal jeg det kun for at få dig væk? Så siger vi det. Nej, den gør det. Jeg kan ikke kigge på det der. Mærk den bløde konsistens, der sætter sig i tænderne. Søde, skarpe smag, der fylder hele din krop med absolut nydelse. Nej. Vi ses. Jeg har altså aldrig før set fuld højdeskræk. Det var så ret mærkeligt. Og selvom det er svært, så vender hun altid tilbage til sit støttebrød. Stadig med lidt røde øjne, tør snude og hængende hale. Jeg vidste slet ikke, at hun kunne skamme sig. Jeg er her, fordi jeg har et problem. Jeg kan ikke holde op med at spise ting, jeg finder. Det starter meget skyldt, men nu gør jeg fortorvet. Så blev det pomfritter. Han spiste cheeseburger fra McDonald's, og jeg har spist en død fugl! Men det værste er helt sikkert de gange, jeg har spist. Afføring. Så måske var det slet ikke en solsort. Selvfølgelig var det en solsort. Stakkels skud. Du kan da bare holde op. Så simpelt er det altså ikke. Du skal have nogen, der kan hjælpe hende. Det vigtigste er, at hun taler åben omkring det. Ligesom nogle gange. Man kunne bare aflive hende, og så spare de skattekroner. Hun skal da have noget hjælp. Hun kan bare hjælpe sig selv. Ja, det er ikke alle, der kan hjælpe sig selv. Ej, men det er jo en hund. Men se, hvor sød hun er. Aflive hende nu bare. Jeg vil gerne være glad igen. Jeg vil også have til et godt liv. Hej, ikke? Og en blikke der her for en stund
will. Frøj! Ja! Mere! Kom her! Ja! Mere! Du skal mere! Hvad foregår der her? Vi lader bare ikke gøre dig dans. Vi hjælper vi bare. Altså, det der, det kan man ikke overhovedet ikke. Men vi danser som et menneske. Ja, så tåbeligt. Igen! Frøj! Yes, den snør! Ja! Kom så! Og dans! Det er sådan, vi gør! Det der! Ja! Yes! Og hun tager det! Nå, hvad kunne de så tænke dig? Flere og flere handløber vælger simpelthen at blive klippet. Manken skal trimmes. Og man ved ikke helt hvorfor. Det kunne være et voldsomt skift i deres køkkensystem. Global opvarmning. Ja, det er svært at påpege den præcise årsag der. Det er konens ordre. Nå, Ja, hun ville, der skulle komme lidt mere styr på den. helt som om du har lyst. Hvis det er konens ønske, så må det jo være sådan. Det er jo ikke at rende rundt og tiltrække opmærksomhed, der er en lykkelig gift løve. Nu er der ellers ligesom ikke noget i vejen med, altså, se godt ud. Du skal jo kun se godt ud for mig, Mufasa. Og jeg synes, du ser godt ud, uanset hvad. Det siger hun. Mufasa? Ej, det er jo ligesom ham i. Jo. Ej, det er en fantastisk film. I love it. Hun er helt tosset med den. Hvis du spørger mig, så tror jeg også derfor, hun valgte mig. Altså på grund af mit navn. Kan du så også gætte, hvad hun kommer til at hedde? Nej, sig nu ikke. Er det Simba? Simba. Ej, hvor fantastisk. Hvis jeg ser den film en gang til, så brækker jeg mig. Ja, det kan jeg faktisk godt se. Nå, men Mark skal trænes lidt, ikke? Ja, der må gerne være lidt længde på toppen. Ikke noget vildt selvfølgelig, bare lidt. Ikke noget vildt. Der er jo ingen tvivl om, at Ole er en erfaren vækstrulle. Nej, se blot, hvor elegant han svinger med sin saks. Med en smuk klippesymfoni. Ja, og man kan jo næsten se vildskaben sive ud af det mægtige rovdyr for hver hår, der falder. Ej, jeg kan simpelthen kun se på det. Fuldstændig vanvittigt. Ja, men altså, det der måtte nu ske på et eller andet tidspunkt. Men Ole, han stopper pludselig med at klippe med fasteren. Gør Ja, ligesom om der er noget, der brænder ham tilbage. Det er noget, inden jeg nægter at klippe ud over. Skyld, men hvad er det, I kigger? Vi blander os ikke. Ja, ikke gør noget. Ole, han fortsætter med at klippe. Men så stopper han igen på en mere. Ej, jeg er så forvirret nu. Ja, jeg skal hente Simba i børnehaven. Den besynderlige, modvillige Ole spreder sig ud i alle hans hårde lemmer. Noget er på vej. Er det ikke står? Er det skifte økosystem ud? Global opvarmning. Og med et griber Ole en kakjo, og han hælder ned i sin mærkelige svælg. En kok. Ole har altid kommet stående. Men det her, det er ikke det, som helst gør. Nej, for den her kokke, den sender ham nemlig ind i en dimension, hvor tid omkriser sig selv sammen på ny. I et grænseløst huslespind af stjerner og galakser og sorte huller. 3D, 4D, 10D, reality. Ole han står i 80'erne. Jeg er der fyldt af med polker og breakdance. Og svømmerne i disco-typer. Ole er i paradis. Hvor super glad han er. Og der går et længe, før Ole vælter i hovedet.
et er Ole tilbage, hvor han klipper videre. Men når han klipper i håret, så falder det slet ikke af de vokser. Ej, hold nu op. Nej, det er ikke håret langt. Det er fantastisk, det er vanvittigt. Det er virkelig dumt. Det er vildt, det er helt vildt. Og alle i salongen begynder at klappe i takt. Og det er det skråtlysen og vaskebjørn. Skildpadden i vand. Bjørnen, selvhullet. Alle de klapper i takt. Det er alle set noget som fantastisk. Og pludselig lyder der musik i salongen. Og alle kører danser. stjerner i hele vores galakse. Og vel at bemærke, sammensat af selv samme atomer, som findes i en stjerne. Så på en måde er det lavet af et stjernestøv. Det er et dygtigt dyr. Det udskifter hele sit ydre udlag en gang hver måned. Skifter ham. Og det top producerer 25 millioner nye celler hver sekund. Der. Og igen. Og det var så 75 millioner. Det er et flokdyr. Ensomhed gør ondt på det fysisk. Men heldigvis kan det græde At græde gør godt på det. fysisk. Og når det rører ved et andet dyr, Så bliver det belønnet af sin krop. og så kan man godt forstå, at dyrene gerne hele tiden vil røre ved hinanden. Men det er også en total dyr. Det kan gøre skade på sig selv og på andre. Men dyret gør bare det, hvad dyret har lært. Dyret gør det, dyret kan. Men så er der heldigvis andre dyr, der har lært noget andet. Og så kan noget andet. Og så hjælper de hinanden. For det er jo et flokdyr. Det er et smukt dyr. Et helt beskriveligt smukt dyr. Også selvom det kan. Det er et stærkt dyr. Så kan overleve utrolige ting. Og nægter at dø. Nægter. Det er et specielt dyr. Unikt. Men det er på især et punkt, at det adskiller sig fra resten af dyrelivet. Et meget vigtigt punkt. Det har glemt, at det er dyr. Og så derfor kan jeg godt lide at kigge på de andre dyr. Og sige, Se, et dyr! for så føler sig det som et rigtigt menneske.
yeah.